meget bemærkelsesværdigt nu lige til vender tilbage. Folk, der står herovre ved siden af mig, som jeg simpelthen ikke kunne se før, ja, nu dukker nu frem igen. Nu er vi ikke tilbage nærmest, hvor vi kom fra, men nu er 2010 helt sikkert overstået her. Desværre fik vi ikke set solskiven. Jeg ser fjerner heroppe stadigvæk igen. På ganske få huller, der er i skyerne, og lyset er på vej tilbage nu. Alt imens totaliteten nu, så altså bevæger sig længere ned på. Det har været et lys, der kommer frem med stationen herovre, over mod Middelstad og på Sølryggen herovre. Og det er min vurdering, at i løbet af 2 minutter lige omkring, så er vi tilbage, hvor vi kom fra. En virkelig stor begivenhed, også personligt for mig, at opleve himmellemerne på den her måde. En fornemmelse, som jeg vil nærmest kan beskrive som noget, der egentlig ikke burde ske. Altså, at vi går fra det her almindelige totale sollys til nattelignende tilstand, og nu så tilbage igen. Et fantastisk astronomisk naturfænomen, vi har været vidne her til, også selvom vi ikke kunne se selve skiven heroppe fra det store græstag på Hotel Færøerne, hvor vi står og kigger ud over fjorden, hvor vi nu føler tydeligt kan se, at det for alvor er blevet lyst igen heroppe. Ja, det er fuldstændig en rolle, Søren Jacobsen, over at vi ligesom så det ske. Jeg tror aldrig, jeg fik noget lignende. Søren Jacobsen, du sagde det der med desværre, som vi ikke ser. Jeg heller ikke. Men til gengæld så virker det faktisk på dig, jeg kender dig ret godt, som om man kan det her oplevelse faktisk bare lidt større og anderledes, end du havde regnet med. Jo, men altså, havde vi kunne se solskiven, så havde det været corona-flot, og det er jo også fantastisk. Det her giver måske en mindelse om, at hvis ikke vi vidste, hvad der var foregået her, altså at månen var trådt ind mellem jorden og solen, hvis vi havde været 100-vis år tilbage, så kan man godt forstå nu, hvorfor folk er blevet skrækket eller livsfreddet faktisk over at opleve noget som det her midt under holdningsdagen, at det pludselig bliver så det forstår jeg i hvert fald ret godt nu, at man i tidligere tider, hvor man før Newton, før Tycho Brahe, før oplysningstiden, før grækerne, før inkagerne, eller hvem det nu end var, der så de første. Det har I sikkert behandlet grundigt derhjemme i dag. Før det har været en frygtindgydende hændelse, at cyklen pludselig forsvinder. Så begynder også at tale lidt igen, ligesom og andre historiske begivenheder med inkagerne, kineserne, som holdt det hver deres måde. Kineserne troede, det var en drage, som både en tid og to heldigvis voksede ud igen og så videre. Og det er så interessant, at vi vil tilbage der lige om lidt, Søren. Men i Danmark, der er altså... Vi kan faktisk se i gang, og... Vi kan faktisk se solen nu. En lille solen nu. Er vi stadig med? Jamen, så... Ja, vi er stadig med. Hvad har du på hjertet deroppe, faktisk? Er solen begyndt at bryde igennem? Jamen, lige nu ser vi faktisk også uden brillerne på en månelignende sol. Vi kan se, at månen er på vej væk herfra. Hvilken kan vi klippe til billeder fra vores 300 kamera nede i vandet, så kan vi måske se solen deroppe. Den er lige ved at forsvinde bag skyer igen. Ja, det kunne have været en anden oplevelse, hvis det her var sket for 7-8 minutter siden. Men som jeg sagde tidligere, det er lotteri med vejr heroppe i øjeblikket, hvor skyerne kommer drivende meget hurtigt. Så det var nittigt i forhold til at se coronaen, kan man sige, men det var der absolut ikke til. Og det var ikke nittigt i forhold til oplevelsen med, at det blev fuldstændig mennesker her. Kigger lige om igen, og nu er solen så igen forsvundet. Det stående Søren vender tilbage til dig. Vi skal lige ned til vores kollega, Christina Rasmussen, som står i gæster og skolen og er stadig i gang nede på de kanter. Danmark. Christina, hvordan ser det ud? Der ser virkelig flot ud, og folk de har simpelthen deres briller klistret til hovedet.
det her syn, og det er her på billederne derfra i disse øjeblik. Jeg synes, det er historisk, det er meget vigtigt. For færøerne, det overraskede mig virkelig, at vi så Søren Jacobsen stå og rapportere, og i løbet af 3 minutter gik det fra ræsene. Jeg fik kuldegysning af helt vildt mobilsiden. Jeg har nogle meget stramme jeans på, som jeg er helt ude for det. At hårene, de rejser. Fordi at selvom man ikke er deroppe, så er det stadig bare det, jeg står og kunne se Søren Jacobsen. Han stod der også med lidt halvmørkt. Det var kun stort, og så stod man bare igen lyset på tilbage. Og så fordi vi kender begge to Søren Jacobsen. Det er også en mand, der sagtens kan tale for sig. Og det kunne man mærke, at han faktisk kan forordne. Han mistede lidt ordene, og det forstår jeg sådan set godt, fordi når man står der som menneske, og hvis man ikke havde de redskaber til at forstå, hvad det er, der foregår sådan astronomisk, så kan jeg godt forstå, at man bliver sådan magtesløs og tænker, hvad er det, der foregår? Er det verdens undergang? Er det Armageddon? Det var Søren Jacobsen faktisk inde på, og jeg tror, vi har Søren Jacobsen med deroppe fra Torshavn igen. Søren Jacobsen, lad os høre lidt mere om din oplevelse. Jamen, det var den der, Armageddon, det kan ikke kalde det, men en meget overraskende, det kom overraskende hurtigt, altså, som også vil jeg sige, altså fra, der er lidt lysudspillet, og så bliver det altså bare nok. Og den der fornemmelse, den er næsten ubeskrivelig. Når man ved, hvad der foregår, så er det en fysisk hændelse, selvfølgelig en astronomisk hændelse, og det kan man forholde sig rationelt til, men det er så en kuldegysende, fremkaldende ting, der sker, når det lige pludselig bliver. Og det er ikke helt naturligt, selvom det er jo en del af naturen, af den celestiale økonomi, der bevæger sig rundt om. Vi har lige haft kig her og nogle få jubeludbrud til månen, som jo nu er på vej væk. Ikke rødt så meget, men jeg vender mig lige om igen. Nej, desværre ikke. Men jeg har da breverne oppe og klar her, fordi der skal ikke meget til, før man faktisk skal have den på. Hvis der ikke er på den her solformørkelse, som nu er i sin aftagende forholdsvis hurtigt. Deroppe her er et dagslys, nu vil jeg kalde det. Og der er en tynd sol, der er synlig i øjeblikket. Når man ellers skal se den lige nu, kan man faktisk se. Det ligner faktisk en nåle. Jeg finder brillerne på, fordi nu bliver den lidt skarpere. Der kommer en skud. Vi slås meget på de her skyer heroppe. Det kommer og det går. Vi har små kig til solen, og man kan tydeligt høre hernede blandt publikum, at når det kommer, ja, så og også selvom vi ikke er under totaliteten her, bare det at se månen blive væk fra solen, det er jo bare stort for folk. Det er entusiaster, som der er masser af.